Jeg sidder her i Store Vega sammen med direktøren for Vega, Sten Jørgensen, og vi har installeret det her streaming-system / optagelsessystem. Så hvis du vil fortælle lidt om det, Sten, så ja, meget gerne. Ja, som sagt, Store Vega og ikke Store Vega alene, men Vegas koncertsal er nu i stand til også på billedsiden at fastholde, hvad der er, der foregår her, kan man sige. Vi er et koncertsted og præsenterer utrolig meget musik i alle udviklingstrin, kan man sige, og har nu mulighed for at dokumentere, hvad vi laver, men også via den kapacitet her, række ud til os musikerne og bidrage med noget af det materiale, de selv efterspørger i forbindelse med promotion, markedsføring, karriereopbygning, den slags ting. Så det er et rigtig godt afsæt for den tid, vi kigger ind i. Kan du uddybe lidt, hvorfor I valgte at investere i systemet? Jamen, der er flere indfaldsvinkler ind i det, men som sagt, som jeg lige har antydet, et udvikling af et behov faktisk på musikkens side om live footage, man kan sige det på den måde. Ja. Fordi det er det hele handler om nu om dage, rent markedsføringsmæssigt, promotionmæssigt. Enten er der en tur, der skal promotes på forhånd, eller en udgivelse af musik, eller et eller andet, ikke? Og til de formål er det meget efterspurgt at kunne bygge en stemning op, baseret på liveoptagelser fra koncerter med pågældende artister, ikke? Og jeg lige vil sige, hvem kunne ikke tænke sig, at det materiale så samtidig var optaget på Vega? Det er der i hvert fald en del efterspørgsel på. Så det er en af indfaldsvinklerne til det, og som sagt, det at kunne gøre det diskret, uden at rulle alt muligt ud over gulvene og rende rundt og stå i vejen for folk, det er et kæmpe hit, også i det spor der. Og hvad tænker du om udviklingen og fremtidsperspektiverne på? Jamen altså, nu er vi jo kommet i gang, vil jeg sige, ikke? Og jeg fornemmer jo bare, at det ikke bare er i forbindelse med vores talentarbejde og så videre. Altså, udover live-delen har vi jo også selv produceret rigtig meget videomateriale de senere år, for at understøtte også de helt nye artisters videre færd. Og de begge spor vil vi jo følge til dørs, vil jeg sige, ikke? Samtidig er der jo en omkring musikken og omkring live-musikken for den sags skyld også gang i alle mulige udviklingstrends i øjeblikket, som vi ikke helt er på plads med, hvad vores rolle bliver. Nej. Men det er i hvert fald indlysende, at vi er et andet sted, end vi har været tidligere i forhold til at kunne spille med, også i formateringen af hele kommunikationen omkring musikken. Og der betyder billeder altså sindssygt meget nu, og det vil det komme til i fremtiden også. Så kan man sige, nogle af de vilde drømme er jo også at kunne levere content, som kan bruges i nogle helt andre sammenhænge, altså inden for gaming og den slags ting, ikke? Men det kræver jo, at vi skal arbejde lidt videre med udøverne inden for musikken, fordi det er jo ikke lige sådan at få dem til at optræde som orker, de spiller live. Men jeg ser mange muligheder, hvor altså det at kunne fastholde det, der foregår, den bevægelse, den dynamik, der er omkring musikken, når den fremføres live, det slipper vi aldrig af med. Tværtimod vil der være rig mulighed for at få det fyret af i alle mulige retninger videre frem. I er jo først og fremmest et spillested, men systemet kan vel også bruges til events som firmaer, der holder møder og generalforsamlinger og den slags? Altså, på Vega i hvert fald, med forholdsvis høj kadence også på den indsats der, det forretningsområde, der mærker vi i hvert fald en stigende efterspørgsel også. Og det er jo alt fra læringsarrangementer, konferencer, kursusforløb, den slags ting, hvor der kan være gode argumenter for at få fastholdt det output, der ellers kun kommer dem til gode, som er blevet inviteret med, ikke? At man kan genbruge den videndeling. Men også i de mere festlige lag. Vi laver jo også arrangementer, også med publikum, altså awardshows og den slags ting, hvor arrangørerne jo faktisk har en interesse i at få det dokumenteret. Så det er der allerede efterspørgsel omkring, og det bruger vi det til. Og her til sidst, så skal jeg også lige spørge ind til samarbejdet med AVC, hvordan det har været.
Der har været et forløb over, det er jo snart nogle år siden, tror jeg, at vi gik i gang for alvor. Vi var i hvert fald klar til at kaste os ud i det, sådan nogenlunde medio 2021, ikke? Ja. Og der var så et forløb, der strakte sig over et års tid, tror jeg. Der var jo nogle leveringsproblemer og alt muligt andet under corona, også i forhold til den form for teknologi her. Men jeg synes, vi har haft et forbilledligt samarbejde i forhold til at nå frem til, hvad kan man sige, et omfang, men også sigte efter det rigtig kvalitative niveau i det udstyr, vi har anskaffet. Og det skyldes jo den dialog, vi har haft med jer, eller med ABC, i det forløb. Siden også jo med kameraproducenten, som har været via jer jo involveret i den udvikling også. Det er jo det, der har bragt os ind, hvor vi er nu, og det er vi meget tilfredse med, helt sikkert. Men, tak for det. Ja, velkommen.